Ja, hej alle sammen. Håber I har det godt, og I er godt i gang med News Awards der hjemme i Danmark, og jeg kunne jo ikke være til stede i dag på grund af, at jeg er over Atlanten i det store udland. Men jeg skal kåre vinderen for bedste nyhedspodcast i dag, og det vil jeg gøre. Der har været rigtig mange gode nyhedspodcasts, som man skulle arbejde med inde ved mig. Der har været forskellige temaer, som sportspodcast, Hellebjerg News, efterskolepodcast, linjepodcast, gossip osv. osv. Og der har været mange gode, og det har været svært at vælge, men jeg har alligevel skulle udvælge 3 nominerede, som alle sammen har udmærket sig ved særlig god redigering. Og så har der været god pingpong mellem værter og interviewer osv. Blandt de 3 nominerede, så har jeg skulle udvælge en enkelt. Og vinderen har jeg valgt, udover, som jeg også nævnte, det var gældende for de andre, at den har udmærket sig ved særlig god redigering. Så har der været skrevet et rigtig fint manuskript. Man har været meget opmærksom på modtagerne, nemlig Hellebjerg, elever eller efterskoleelever i det hele taget. Og det er en podcast, der virker naturlig og overbevisende. Det er jo en podcast, som i sådan en nyhedsforstand beskæftiger sig med sådan lidt, man kunne kalde lidt obskurt emne, nemlig gossip. Men til trods for det, så gør de det med en naturlighed, som i den grad fortjener at blive honoreret. Godt manuskript, godt gennemarbejdet, god pingpong, gode interviews og et spændende tema, som giver lytteren lyst til at høre næste afsnit. Og særligt da, hvis man er elev på Hellebjerg og er interesseret i, hvad der rører sig bag facaden. Giv bag facaden en kæmpe stor hånd. Tillykke til jer, piger.